Velkommen til Danmarks mest kriminelle bank, tror jeg nok. Jyske Bank AS. Et sted, hvor der svindles for millioner. Man tager røven på svage mennesker, man snyder og bedrager det, man kan. Ja, det gætter jeg da på, man gør. Jeg kan i hvert fald bevise, at de har taget røven på mig for flere millioner. Det er simpelthen det værste kriminelle svindlere. Jyske Bank laver bedrageri. Det er rigtigt, men slemt er det. Og så får de lov til det, fordi statsministeren dækker over det. Ja, det er der så mange, der gør. Men I er nogle svindlere, er I?